En ny generation af Ranger-systemer. Komplet ny betjeningskomfort. Kraftfuld og udholdende. Absolut præcis og sikker. Intuitiv betjening. Sent lige ud kørsel, også over en side forhindringer med den unikke Truma Dynamic Move Technology. Suveræn på et hvert underlag. Maksimal vægtfordel på 20 kilo. Takket være højeffektive high-tech-motorer. Størst mulig sikkerhed og pålidelighed. Ekstrem suveræn. Den nye Truma Mover XT. Maksimal vægtfordel på 20 kilo, takket være højeffektive high-tech-motorer. Ultimativ præcision på 100% ligeudkørsel, også over ujævnheder og hindringer. Højeste pålidelighed og sikkerhed med kvalitet made in Germany. Truma. Større komfort på turen.